Hej, jeg hedder Henrik Horst. Jeg vil ønske, at tidligere arbejdsgiver havde taget mig, mit arbejdsliv, mine opgaver seriøst og havde anvendt en stress-app eller et early warning stress-program, som det IPA Nordic leverer, så havde jeg formodentlig haft et andet arbejdsliv. Derfor har jeg som ansvarlig leder i Codeso valgt en komplet 360-graders løsning med mennesket i centrum. I mit arbejdsliv der har jeg haft 2 langvarige stressforløb på henholdsvis 6 og 9 måneder. Disse forløb ændrede meget i mit liv. De ændrede meget personligt, arbejdsmæssigt. Alle de ubehag, til- og fravalg, der fulgte med. Familie, venner, kollegaer, jobs. Derfor er det vigtigt for mig, at vi tager ansvar og god hånd om vores ansatte, så de har en meningsfyldt og veldefineret hverdag.